Hej. Jeg er Danish Kaker. Og jeg er sammen med. Nå ja. Nå ja. Tildan. Vi spiller World of Warcraft. Ja, hvis jeg har lidt hæstemme, det er fordi jeg har været til koncert. Ja, og vi spiller Troll. Warlock, begge to. Begge to. Det var helt tilfældigt, vi sagde ikke til hinanden, hvad vi var. Så, jeg tror vi skal følge med ham her. Kig på mig. Så folk kan se, hvor fabulous jeg er. Nej, vi skal følge efter den her trold her, der kommer løbende. Ja, jeg er på vej. Jump. Yeah. I'll catch you later, man. Hvor er vores question? Der. Warlock træneren. Nå der. Warlock. Volt Record. Accept. Godt. Rise of the Darkspear. Stay away from Tiki Target. Det er dem her. Tiki Target. 2 sekunder. Og så er jeg tilbage. Hvad var der? Nå, jeg sparer. Bare så jeg ved, så fik jeg lige slik. Nom. Ja. Jeg kan se munke kæmpe mod hinanden. Ja, det er munketræneren. Ja, det kan jeg godt tænke jo. Begge to er munketræneren. Nej, den ene det er Panda. Ja. Det er dem her Tiki Target. Det er det kedelige her, så bare lige drikke de her. Kedelige. Tænk for XP af dem, eller gør vi overhovedet det? Nej. Nå, Jo, det bliver vi gør. Vi er næsten allerede halvvejs bare med én mission. Vi har Men jeg tænker på noget, skal vi ikke invite hinanden? Det er jo en god idé. Invite mig. Så du lige er lederne til nu. Accept. Skal vi så vælge den samme ind under hvilken Warlock vi vil være? Det tænker jeg ikke. Altså, det vil bestemt. Jeg ved allerede hvad for en jeg vil være. Det måtte give et eller andet. Ja, så jeg kan lige nælle den. Yeah. Nå ja, nu får vi jo hinanden, hvad vi udsletter. Det er smart, når man er invite. Ja, det er meget sejt. Jeg er level 2. Det er du bare Det er også. Nå. Level 2! Skal vi gå ud? Jeg tror, hvis vi skal ud og dræbe nogle katte nu, mener jeg. Ja, det tror jeg da også, når det står der. Vi går bare hver til sit. Yep. Jeg har fundet en kat. Ja, jeg ramte en kat i luften. Og jeg skal lige huske at have autoloot på. Ja, jeg tager ikke autoloot på. Og det er den der loot, man tager det jo. Ja. Og når du nakker en, så kan jeg jo også loot med det samme med på det. Har du fundet en? Der. Død kat. Og jeg fik lige 2. Ja, det var fordi, at jeg også havde en jo. Nej, altså 2. Jeg fik 2 i en. Jamen, det var fordi, jeg også snakkede en før. Loot. Når jeg har også fået, så skal jeg bare lige loot dem, du også har. Hvor det finde dem så? Jeg har 4 ud af 6. 5 ud af 6. Nu har jeg 4 ud af 6. Det var egentlig dem, du havde dræbt, jeg ikke kunne dræbe. Eller jeg ikke kunne loot. Så. Jamen, det var fordi, det var den, du fik 2 af, du derfor. Nej. Der var en, jeg havde selv dræbt, så fik jeg 2 ud af den. Jamen, det var også det af mig, og der kunne jeg ikke loot en af dine. Nu har jeg klar missionen. Det er jeg også. Der går tilbage. Bare lige loot den. Det var godt. Men jeg kan ikke løbe hurtigere. Dude. Jeg kan godt lide at bruge min race ability lige nu. Gør du? Jeg har lige brugt det. Wow. Ja, level up. Kom nu. Vi er rogue start. Ja, corruption. Han forklarer questen fast. Den der quest har jeg altid synes var rigtig forvirrende, for jeg vidste ikke, hvad man skulle. Du skal lige vente til, jeg har dræbt den her. Nej, jeg ved, måske tæller det ved vores begge to med at dræbe den. Hey, det er vores! Ej, det er sådan
Snyder. Ej, det er bare nederen. Det jeg kan, vi sikker på corruption, så vi får den først. Så er det vores. Ja. Hey, men jeg har ikke fået til at snakke med ham. Når du skal huske at snakke med ham derovre. Jamen, der kommer ikke noget ved, når jeg snakker med ham. Nå, der. Sådan. Så skal du ned igen, Victor, så du skal herned og dræbe den. Nej, jeg fik det, at du dræbte den. Nå. Du kom bare ned, Victor. Ej, jeg havde slaget. Ja, vi har fået en dragtetand på. Ja. Sådan. Catch you later. Nu skal vi træne vores ability. Vi vil træne corruption 5 gange. Yay, quest klaret. Quest klaret. Jeg completer nu. Jeg går hen og completer næste quest her. Det er jeg også på vej til. Jeg kan godt lide vores kæledyr. Det er faktisk en dæmon. Men det er en imp. Eller nej, det er faktisk en demon. Jeg kalder det for en imp. Det ligner meget mere en imp. Hvad hedder din imp? Eller demon? Hvad er det, jeg skal se det? Robrut. Pikua hedder min. Pikua? Jeg skal se noget. Nej, jeg har ikke fået min heartsteel. Nå. Nej, jeg tror kun man kan få det på en. Nå. Han ligner en konge. Han er også vores leder. Han er warlock, kan jeg se. Jeg går ned og klarer questen. Yep, og sætter en i gang, gør du ikke? Jo. Men jeg completer lige først. Det gør jeg også. Det er gjort. Don't be shy. Be careful, man. Accept. Hvad er der? Jeg tror vi den her, ja. Hvad er der med den? Vi tager den der crabfishen først. Ja, okay. Jeg ved hvor den er. Ja. Jeg har også spillet langt med troll. Det er krabberne, er det ikke? Jo. Det er det, som de dropper. Ja, looter. Hvor bubble beam? Ja, nu har jeg 2. Fik du 2 ud af en? Ja, fordi du nakkede en. Jeg kan nemlig ikke loot din. Jeg har allerede loot 5. Det er jeg også. Jeg kunne lige over looter din. 3 ud af 5. 4 ud af 5. Jeg synes faktisk, at Warlock spille. De har ret lang range. Nu har jeg 4 ud af 5. Jeg fik 2 i den, jeg også tog. Det er så snyd. Nej, du kan bare loot mine, og så er du færdig. Ja, det gider jeg ikke. Det er ikke nej. Okay, jeg får også bare ikke PR, du dræber dem jo. Jeg går op. Har du klaret questen? Ja, for noget. Ja. Jeg sagde jo, at du bare kunne loot mine, og så er du færdig. Jeg kommer nu. Jeg er på vej op. Ja. Jeg tager bare den der. Jeg skal se, hvor det er, vi skal complete. Ja. Hvad for en skal Min far stod lige og skræmte mig. Falsk alarm. Jeg tænker bare, at vi completer questen. Yep. Det herude der. Complete quest. Godt. Nu tager vi derhen. Haha. Ja, det nu. Hvad mener du? Sæt du et dødninghoved over mig? Nej. Hvad var det så? Det ved jeg ikke. Seriøst, hvordan fjerner man det?
står der skål. Fjern. Der, nu er der nogen, der har sat et skelethoved igen. Fjern. Sådan. Det er en eller anden, der flyver på en mount. Det er mærkeligt. Eller er det dig? Skø. Hashtag troll. How you doing, man? Har jeg ikke fjernet det? Nej! Jo, for mig har jeg. For mig er der den stadigvæk over mig. Jeg fjerner den lige hurtigt. Nej, det er irriterende. Sådan. Tror du, det var på den der mount? Ham der på den der mount? Ja, jeg sætter lige Ups, det var et uheld. Jeg har fjernet det. Hvordan sætter man et skelethoved i vejen? Nå, der. Det. Haha. Nå. Kom. Yep. What the fuck? Yokobashi, det love fool. Sådan. Jeg tager min vej. Jeg tager direkte over vandet. Din vej hurtigst. Du får... Yeah. Yeah. Jeg kan godt lide allerede, vi er allerede level 5. Yeah. Det er sjovt at være i party sammen. Hey Victor. Hvad? Yeah. Man kan faktisk sætte alle sammen på én gang. Nej, det kan man ikke. Ham der trold selvfølgelig efter. Flygter gay. Hey, men hver gang du sætter en af de samme, så mister min, den jeg sat. Jeg skal nu 3 dinos. How you doing, man? How you doing, man? Jeg tager også lige den anden quest. Jeg har også taget den. Nå, nej, den anden quest, den har jeg ikke lige set der. Han har 2. Nå. Kom, vi skal over på den ø her. Ja, jeg er på vej. Den skal bruge til at samle sådan nogle små dinosaurer ind til dig. Ja, det ved jeg godt. Det var sjovt at høre. Jeg klarer mig som små dinosaurus. Jo, det kan ikke høre mig herfra. Jeg får også, når du gør det jo. Gør du? Ja, gør du ikke også af mig nu? Jo, det er godt nok stærkt. Jeg klarer kosten. Yes, det gør det. Så er den klaret. Næste, hvor er den henne? Hvor er 1'eren og 2'eren henne? Har du dræbt en de der corrupted? Nej, det er den jeg er på vej på at dræbe nu. Har du dræbt en? Ja, altså skal du se over i questen, at du har nakket en? Ja, jeg har nakket 2 nu. Nu har jeg nakket 3. Fordi vi tæller sammen. Ja, det er dejligt. Det er det fedeste ved at være i party. Det er godt nok nemt, de er kun level 2. Ja. Jeg gider ikke have deres loot. Hvorfor ikke? Jeg gider ikke at sælge det. Der er en boss på et tidspunkt, som bare tager så lang tid. Sådan, vi har vundet. Complete. Jeg skal, Victor? Hvad? Er du med på at klare boss battle? Jeg er en boss op på toppen af bjerget. Er den fordrevet mission også? Okay, godt. Jeg skal bare lige finde ud af at komme op på bjerget. Den er lige spawnet. Right. Jeg er på vej. Hvor der døde han? Hvor er det min dæmon? Hvor er det min dæmon? Det er inde i looten. Hvorfor er den så lille? Det er fordi den brugte en ability, der hedder Shrink. Nå, okay, så er den lootet. Afsted! Det gik hurtigt. Det er fordi vi er beef friends forever. Og jeg havde min hoste, når det.
Ja. Men YouTube, det må jeg undskylde. Ja. Jeg dykker. Det bedste ved at være druid, det er jo bare, når man kan, at man vandform. Jeg glæder mig til, det var fedt med flyveformen druid. Så lige skal vi mount. Ja, level 6 allerede. Level 6, så sandt. Stay away from the voodoo. Der kan jeg ikke vælge, der kan jeg ikke tage nogen af dem. Det man kan sælge for mest. Man kan sælge dem for 4 til. Okay, vi skal finde min Swiftclaw. Det er sådan en, det er nu vores ting nu. Ja, vi skal finde sådan en dinosaurus, der er anderledes end de andre, som bare løber rundt. Og så kan du klikke på den, og så skal du højre klikke på den. Men så skal du klikke på det der reb, der du har deroppe. Yep. Jeg leder efter den her. Er det her på øen? Ja. Det var ikke den, dinosaurus. Altså, den løber bare mega hurtigt. Og så skal du selv ride den tilbage, men den løber selv fremad. Okay. Har du fundet den? Det burde være lige fremme. Her. Her var den helt vildt meget, hva'? Altså, shit, der var en warrior. Hvor er den? Det ved jeg ikke. Den er her på øen. Ja, det ved jeg. Der står nogen, der har dræbt den. Man kan ikke dræbe den, det er okay. Løber den rundt om øen? Ja. Okay, så skal den jo bare stå i stedet for den at komme. Jeg har fået en små dinosaurus. Stay away from the voodoo. What does it stay away from the voodoo? Jeg kan ikke finde den. Skal vi så ikke bare slutte af her? Så kan vi finde den i næste episode. Vi kan godt finde den. Vi finder den, og så slutter vi. Ja. Hallo, hvor er du? Men jeg tror den spawnede. Jeg tror ikke vi kan. Vi kan godt. Så begynder jeg at få lidt Xbox. Så. Nå. Skal vi ikke bare slutte af her? Jeg er også ved at få lidt Xbox. Okay, så ses vi. Ja, nej. Kom her, stop, siger Tom. Okay, er du klar? Beef, friends forever!